I Mivendo har jeg rigtig godt styr over mine menupunkter i min netbutik. Her er jeg på siden Layout på fanebladet Menupunkter. Lige nu har jeg ikke nogen menupunkter i min menu. Jeg kan tilføje et menupunkt ved at klikke på Tilføj nyt menupunkt. Først og fremmest skal jeg angive, hvad navnet på mit nye menupunkt skal være. Jeg vil gerne lave en menu med 2 menupunkter. Tidligere oprettede jeg en produktkollektion, der hed kaffe, og jeg har også oprettet en indholdsside, der hedder artikel om kaffe. Det første menupunkt, jeg vil lave, skal være til min kollektion af produkter, der handler om kaffe. Derfor kalder jeg dette menupunkt kaffeprodukter. Typen er en kollektion, og det er den kollektion, der hedder kaffe. Jeg klikker nu på gem. Som det kan ses, oprettes menupunktet kaffeprodukter nu i min menu. Jeg vil også gerne oprette et link, et menupunkt, til min artikel om kaffe. Navnet skal være artikel om kaffe, og jeg vælger, at det skal være en side, og det skal være den side, der hedder artikel om kaffe. Jeg trykker på gem. De 2 menupunkter er nu oprettet, og de vises i min menu i min webshop.